Nu skal vi i skole. Ja, vi skal have dansk. Og vi sætter os ind i klassen. Vores lærer er Jakob. Nu skal vi på lejrtur. Jeg henter cyklen. Så kører vi. Jeg parkerer lige. Så skal vi ud og bade lidt indtil der vi kører igen. Plask. Plask. Det var koldt. Nu kører vi igen. Nu er det bundegården. En gris. Ej, se, der er heste også. Jeg kunne godt tænke mig den gris. Hej. Den gris må du godt få, kunne sige.